Skifter du arbejde? Se, hvordan du forbliver beskyttet. Overvejer du at arbejde i et andet EU-land? Takket være EU's koordineringsregler beskyttes dine sociale sikringsrettigheder, selv når du flytter. Det betyder, at du fortsat vil kunne få sociale ydelser, såsom sundhedspleje, arbejdsløshedsunderstøttelse og pension. Da ydelserne fungerer forskelligt fra land til land, skal du undersøge følgende, før du flytter. Hvilket lands sociale sikring, der gælder for dig i udlandet? Dine rettigheder og forpligtelser i det pågældende land. Og hvad skal du gøre, før du flytter, når du ankommer til det nye land? Eller hvilke dokumenter du skal tilvejebringe? Heldigvis kan lokale socialsikringsinstitutioner rådgive dig. Følgende grundlæggende principper beskytter din sociale sikring. Du bliver behandlet på lige fod med borgerne i det land, hvor du er forsikret. Dine tidligere forsikringsperioder tages i betragtning. Du kan modtage dine ydelser, selvom du flytter til eller bor i et andet EU-land. Du dækkes af et enkelt land. Husk, din arbejdsgiver skal erklære din ansættelse og betale bidrag til myndighederne i det pågældende land. Hold dig informeret og husk, at dine rettigheder er beskyttet i hele EU. Få mere information på ILAs hjemmeside.